Vil du gerne lære at sætte grænser, ingen overskrider og med god samvittighed, så er mit helt nye online-kursus noget for dig. Her der stiller vi skarpt på psykologien bag det at sætte grænser, og du vil lære trin for trin at få sat nogle gode, stålfaste, sunde grænser. Så er du usikker, når du skal sætte grænser, eller er du bange for, at andre misforstår dig eller ikke respekterer dine grænser? Føler du nogle gange, at andre tager dig for givet og hører ikke efter, når du siger noget? Synes du, at du nogle gange kan sige det samme igen og igen, og alligevel ikke sker noget? Jamen så er det vigtigt, at du får lært at sætte grænser, andre respekterer. Når du begynder at sætte sunde grænser, vil du opleve, at respekten for dig stiger. Du får et højere selvværd, og du får lettere ved at prioritere det, der er vigtigt for dig. Så hvis du gerne vil lære at sætte sunde grænser, som andre respekterer med god samvittighed, så kom med på mit online-kursus.